Den gik ud eller et eller andet. Men nu er vi nået hertil. Så nu skal vi bare gå videre. Det er det nærmeste, vi kan lave. Vi skal jo ikke have snegle. Så. Er det her snegle? Snegle. Og så skal vi have Den her. Hvad er det? Hvad er det? Så skal vi have ost i. Det er der lille. Og det er komøl. Det skærer vi lige lidt ud. Eller så Ja, flere skærer det bare. Vi laver et oststik. Ja. Vi laver et ost. Ja, jeg er bedst. Okay. Du lægger lige osten ind i fryseren. Ind i køleskabet. Okay. Det der skal der med. Sådan der. Nej, vi skal have hele af den her til. Okay. For ellers så bliver det jo ikke for en klamp med ost. Det skal være en god video. Så er den tjekket. Og så har vi 2 ting tilbage. Og det er saft. Saftevand. Det er bare saft. Hvad var det sidste nu? Det var... Hvor er det? Hvad er det, som du mangler? Det er tomat på pizza. Tomat på pizza? Som hjemmelavet til hjemmelavet pizza. Nej, jeg ved godt. Det der er den sidste. Mathias. Nej, den smager så godt. Så var det her. Mathias. Det er ketchup. Ja, jeg synes det er ketchup. Så er vi kommet til det tidspunkt, vi lige skal have et andet skål. Og så har vi det helt klart. Prøv lige at se det her alt sammen. Nej, det er ikke til det. Det skal jo også varmes i 5 minutter. Nå ja. Det her skal lige have 5 minutter. Den kan jo ikke bare. Så skal den stå på nu. Men det er ikke. Han har ikke en mikro. Jo. Vi skal lige have en sko. Vi skal lige have en sko. Det er godt nu. Nej, fordi vi skal jo også lige Ja, du ved godt, hvad man gør, ikke? Ellers så skal jeg gøre det. Skal jeg gøre det? Du siger, at bare vil fortælle mig. Har du slæbt den til? Jeg ved ikke, hvordan man gør det nu. Vi skal have mere i. Den her.
Den her. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skynder mig så hurtigt jeg kunne. Nu skal jeg bare se. Vi har gjort det helt klart. Og det skal vi jo lave videre på nu. Så skal vi lige blande det sammen. Så ja. Så bare lige vent. 2 sekunder.